Fredse. Så er det blevet torsdag, og i dag der skal I starte med at gå på YouTube, hvor I også er allerede nu. Men her skal I med matematik øve 2, 3, 4 og 5 tabellen. 5 tabellen har I ikke haft før, den har I nu. Det er 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40 og 45 og 50. Så tryk pause, og så øver I lige den. Og så tænder I selvfølgelig igen. Jeg tænker, I har øvet 5-tabellen, og det næste I skal gøre, det er faktisk, at I skal finde jeres kopiark, dem som I har i den sorte mappe. Og I skal finde det kopiark, som har en tabelfarve, en tabel. Og i den skal I farve 5-tabellen. Og I ved jo allerede nu, at 5-tabellen er egentlig sådan rimelig let at have med at gøre. Så jeg har allerede startet her. Jeg har farvet 5, jeg har farvet 10, og jeg har farvet 15. Og nu farver jeg 25, eller 20, den er ikke der. Og jeg farver 25, og så laver den et fint mønster, ligesom vi også havde et mønster med 4-tabellen. Ja. Værsgo at lave den opgave. Og når I har lavet den opgave, så skal I gå i gang i elevbogen på side 39, og den har jeg lige her. Her på side 39, det her, det er opgave. Jeg flytter lige mig selv lidt, så I bedre kan se. Det er opgave 8 på side 39. Og man skal altid starte ved slangens hoved, og så siger man 2 gange 3. Og nu har jeg så prøvet at skrive, at det giver 6. Så kan jeg sige 6 gange 2, og så ved jeg, at det giver 12. Så skriver jeg 12 herover. Og se, så står der 12 delt med 3. Og det er jo 4. Og sådan fortsætter jeg med slangerne, og altid start fra slangens hoved. Når I har lavet den her opgave, så skal I gå i jeres træningshæfte. Og i træningshæftet, jeg skal lige finde det rigtige hernede, og nu viser jeg det ikke for meget. Men her på side 16 i træningshæftet, der skal I lave opgave 1. Og nu vil jeg ikke vise jer for meget, men det er nøjagtigt det samme som det her med slangerne. Det kan I sagtens finde ud af. Godt, så er vi så tilbage igen her på den her side. Jeg er lidt hurtig her. Den der side skal vi tilbage på. Det sidste I skal lave, det er, at I skal gå i EMAT. Der ligger nogle januaropgaver, og der ligger mere end en. Man må gerne lave mere end en. Men man skal arbejde mindst 20 minutter i EMAT. Kan I have en rigtig god dag. Pas rigtig godt på jer selv. Hej hej.